Atletico Madrid er pisket til sejr her i den første ligakamp i 2017. De er altså faldet lidt for langt efter de rigtig sjove pladser i den spanske liga. Nu skal de til en svær udbane, nemlig Eibar, som har vundet 6 af deres 8 hjemmekampe i denne sæson. Det ene nederlag, det er jo til bundholdet Osasuna. Det kan man så lægge i, hvad man vil. Men kan de så også, Anela, tror du, tage til Eibar og få de der 3 point, som der er nærmest påkrævet? Ja, de er pisket til det i hvert fald. Jeg tror, de får det svært. Altså, de har haft en svingende sæson i år, Atletico. Og, altså, jeg tror ikke, mesterskabet er det primære fokus for Diego Simeone. De skal op og ind i top 3 og få Champions League. Men der er så mange ombud i La Liga, og Eibar ligger altså fint med i subtoppen, kan man vist godt kalde det. Jeg synes, en grund til den her ustabilitet, der har været for Atletico, er jo, fordi de har forsøgt sig lidt med lidt mere offensiv fodbold, og dermed har de også været sårbare i defensiv. Det er i hvert fald ikke noget, vi plejer at se. Så jeg kunne godt forestille mig, at de indkasser et mål, Atletico, men også scorer i den her kamp. Eibar er altså rigtig fint hold. Altså, jeg er meget imponeret over, at de har et meget smalt budget, lille stadion også. Jeg tror, det får det svært. Ja, de har mødtes selvfølgelig 4 gange i 2 sidste sæsoner i ligaen. Alle gange har Atletico vundet, men i 3 af dem, der er begge hold kommet på tavlen. Så jeg hopper med på din vogn, eller jeg tror også, I får en kamp, hvor begge hold scorer. Vi som sagt, altså første ligekamp her efter en lille vinterpause. Jamen, du har simpelthen ikke læst på lektien. Nej, det siger du. Atletico vinder, det er jeg sikker på, fordi det skal de. De vil være fuldt fokuseret, selvom det er første kamp efter pausen, fordi de netop halter efter i ligaen. De har vundet 6 udkampe i den her sæson. Alle 6 til 0. Det giver 2-45 med en udsejr til 0. Den tager jeg. Den tager du, og vi tror også, at hjemmeholdet kommer på tavlen. Vi må se, hvem der står for ret, når Eibar hedder Atletico Madrid.